Hvad så sammen, og velkommen til endnu en Warzone-video. Jeg er lige stået op i soppertårnet, og jeg tænkte lige, at jeg skulle køre nogle games, inden jeg smutter ind og laver noget morgentræning. I dag, der vil jeg vise nogle classes, som I helt sikkert skal prøve i Warzone. Nogle af dem har jeg lagt lidt selv med, nogle af dem har jeg fået. Jeg tænker at vise jer den her shotgun og Bren-class her. Jeg vil sige, at det er, I skal lade være med at bruge den her, fordi det er noget fucking scumbag-agtigt pis. Men det virker, det virker. Hvad hedder det? Man skal køre noget double barrel shotgun her. Og den er så latterlig OP, fordi hvis man bruger det her setup, jeg har her. Jeg ved ikke, om jeg lige kan tage webcamet ind et sted. Muscle her, der bruger jeg M97 full choke. Men det er sådan, at billedet ser ud. Man skal faktisk bruge den nederste barrel, hvis man kan, fordi den har mere damage. Men den har bare ikke unlocked endnu. Man skal rykke de ting her, fordi hvis man rykker dem, den står til one shot. Og jeg kan tro lige, der lige kan redigere sådan nogle clips ind her tidligere fra gamet, jeg lige har spillet. Hvor jeg bare løber rundt, og så altså kigger bare på folk, og så skyder jeg. Den er latterlig OP, og den bliver snart patchet forhåbentlig. Men det er kun, når folk begynder at overuse det. For eksempel som I gør. Når I begynder at bruge den her, så bliver den patchet. Så lige nu er det don't show, don't tell. Og så det her billede her, det er faktisk et secret. Så skud til Ilgøj for at give mig det. Det vi så ellers har, det er den her Bren her. Jeg skal have det her attachment på til sidst. Så er den egentlig perfekt. Det er egentlig det perfekte billede, man har til den. Men lige nu, så er det her billede nice. Den er ikke så mobile igen, men den er mere mobile end en normal Bren, tror jeg det er. Og så den er også rimelig accurate. Den er rimelig god på både Rebirth, men også det nye Caldera map. Den bruger en, I kan se billedet her, der er ikke så meget pis der. Billedet er her, og jeg vil sige, give it a try. It's pretty good. Udover det, så faktisk, hvis det er, I har problemer med at få levet jeres våben op, hvis I lige starter på Warzone for eksempelvis, eller I ikke har fået spillet så meget Vanguard, ligesom jeg for eksempel har, jamen så her i går, der fik jeg faktisk levet den her double barrel shotgun på et game, der fik jeg den fra level 18 til level 50, tror jeg, på et game. Og det er rigtig mange, i forhold til det kun til at game tager max 15-20 minutter. Det man skal gøre, det er, at man skal se view tokens. Så er det, at man skal bare indløse en helvedes masse double XP tokens. Det kræver, at man har nogle liggende ekstra. Det har man jo, hvis man spiller Warzone hen over årene. Og så skal man egentlig bare hoppe ind i en Rebirth Resurgence. Eventuelt det bedste, jeg kan anbefale, det er at gøre det med en teammate. Nu har jeg ikke lige nogen teammate til at gøre det med. Men hvis der er min editor, han lige kan redigere nogle clips ind fra i går af, hvor det er, jeg spiller det. Rebirth i går, det var omkring 14, 15, 16 stykker i går. Der var det, jeg spillede en masse Rebirth games, hvor der var, at vi sad og klarede en masse supply contracts. Og det der med det, det er lige nu, så stacker double XP'en på våben, hvilket det ikke er meningen, det skal gøre. Men det gør det. Og det vil sige, at hvis du hopper ind i Resurgence, og så klarer Supply Runs, hvilket du kan klare. Du kan klare tre af dem på et minut, hvis du er heldig. Fordi at de spawner rimelig tæt på en, i forhold til det normale Caldera map. Så når du tager en, så spawner den måske 100 meter væk, max. Det er næsten altid den samme buy station. Det vil sige, hvis der ligger tre Supply Runs contract lige oven i fucking snuden på hinanden, så spawner de over ved den samme buy station. Det vil sige, hvis der bare står en time ved den buy station, og du tager de tre, så får du indløst tre. Hvis du står med det våben, du har fremme, så får du våben XP, og du får omkring, og det kommer til at stack dit våben XP, du får omkring 600-800 våben XP, når det er, at du klarer sin kontrakt her. Men du har så 4 gange XP, det vil sige, at du får 4 gange våben XP på de 800 XP, du får. Og den kan du så tage, og når du så har taget den, så kan du tage en ny contract. Og når du tager det nye contract, jamen, så kan det være en teammate, han står på supply, eller på buy station, og så på den måde ligesom, kan du bare spamme sådan 15-20 kontrakter i et game. Og det gør altså, at du næsten kan få level dit våben op med sådan i hvert fald 50-60 levels bare på et game, hvis du virkelig har et efficient game. Så jeg fik i hvert fald level min brand fuld op i går. Min double barrel shotgun her, så fik jeg også klaret på sådan under en 45 minutter eller sådan noget der. Og det er bare en rigtig effektiv måde at gøre det på. Så hvis dig er din teammate, du har en kammerat, og I lige tænker, at jeg skal have maxet min våben op i level, jamen så er det med at hoppe ind i Warzone lige nu og gøre det. Især i Resurgent Duos her, for det er rigtig nok det nemmeste at gøre det herinde. Kan teknisk set også gøre det i Caldera, men der tager det længere tid at komme fra frem og tilbage til hver supply run. Det her er et mindre map, hvor det går lidt hurtigere med at få XP'en. Så man skal ikke bruge de der dobbelt våben XP tokens, men jeg rigtig meget anbefaler at gøre det, fordi du får 4 gange XP frem for kun 2 gange XP. Så det går væsentligt hurtigere. Det går væsentligt dobbelt så hurtigt. Hvor det i forvejen går hurtigt, fordi der er dobbelt våben XP. Så i forhold til, det normalt vil tage måske en time at gøre på den måde her med normalt våben XP. Så vil det altså gå meget hurtigere nu. Du kan også godt gå ind i hardcore vanguard og så farme det, men det er den hurtigste måde på at gøre det ind i Warzone, helt klart lige nu. Så Balder, hvis du tager clip fra i går, hvor der er, jeg er fuldstændig speedrunner level, så og du tager fra gamet før, så skal du nok få en 8 minutters video der. Located a bounty contract. Og så bare skrive noget med, sådan får du våben i Warzone max level på under en time.
Eller på 30 minutter. På 30 minutter. Nå må vi se her, hvis vi tager den her. Jeg ved ikke, om der er et våben. Det er jo Cooper, den mangler jeg lidt op. Clock's ticking. Make your way to the target. Så jeg så løber jeg. Enemy soldier nearby. Enemy UAV active. Så løber jeg herover. Bum. Skulle da gerne stå, ja. De vil have mit våben op. Gør der ikke. Det er også den animation, der kommer heller ikke op hver gang. Hvor har vi ellers? Man kan tage sig også. Det bedste, det er 64 der. Jeg tror, den gik lige op med sådan 3D-vildelse og sådan noget på den ene contract der. Jeg vil sige, den mest effektive måde at gøre det på, det er at have en chopper, og så sørge for, at den ikke bliver skudt, og så bare flyve rundt til supply runs. Og så kan du snildt tage en masse. Det kan også godt være, at der ikke er flere supply runs tilbage på mappen. Ja. Oh, jeg vil nok gerne have loadout, kan jeg forestille mig. Loadout drop inbound. Only 25 remain. Jeg skal faktisk også have levelet min shotgun op i fuld level engang. Nu får jeg lige se, hvor OP det er. De er faktisk rimelig fornuftige på long range, men man kan så hurtigt choke skuddene. Eftersom du har to skud i hver magasin. Men eftersom det er kæmpe, så kan du fyre to shotgun skud af på én gang, hvilket er rimelig fucking OP. Så I sejrer med shotgun fremme. Tag supply run. Easy clap. Man kan faktisk også godt tage scavenger contracts, hvis man bedre kan lide dem. Det skal bare... Det er bare fordi bounty, dem kan du ikke rigtig farme, medmindre du er rigtig god til at løbe rundt og dræbe folk. Men så er de ting, der er også bedst. Man siger, supply scavenger contracts, de spawner også lige i røven af hinanden. Så hvis jeg bare løber rundt og tager alle dem. Sådan der. Jeg skal bare næsten op og tage den næste her. De er faktisk lige så hurtige i nogle tilfælde. Du får bare ikke lige så meget XP for dem, er jeg sikker på. Jeg skal lige prøve med sådan den der. Man ser, jeg levede 64 med den nu. Det var... Jeg tror, jeg levede 62 før. Så fik jeg bounty contract. Nu bliver der seriøst farmet. Oh shit. Got a supply run contract here. Skal lige ind og bede om den der. Clock's ticking. Make your way to the target. You've got a loadout drop inbound. Taking shots. Den er så OP, den her. Moving in. New safe zone highlighted. Anna. Good work out there. Så er der bare med at tage nogle flere af dem der. Got a supply run contract here. Hvis der bare er en streg på din test, så er det fordi det er positiv. Man kan se, de spawner lige nærheden. Så det er bare med at løbe hen og så tage dem så hurtigt man kan. Jeg skal lige købe en UAV her. Lad os, er der bare en at tage den næste, hvis jeg kan det. Der er næsten ikke nogen her. UAV beginning flyover.
You can breathe. You lost the enemy trackers. Got a supply run contract. Så jeg skal hernede og så få noget. Enemy UAV active. Shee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 e
Nej! Okay, der var den så rimelig dog water. Rest on your shoulders. Finish the mission. You're in the top 10. Nice job. Awesome. You've got gas moving in. Enemy UAV active. Nice. Det lyder, som han er ovenpå. Nå, det var han også, mand. Han flyver bare rundt ham der. Der er lortet sammen, de spiller her. Time to get back on it. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Contract's complete and payments released. Put your eye on a cut, yeah? Easy clap. Og jeg kan så købe loadout. Got a loadout drop inbound. Sådan der. Det næste jeg nok vil gøre, så det er nok at tage en bounce i late game. Der kan det godt betale sig at tage bounces. Hvis man er god til at vinde sine games, så er der sammen også god XP i at tage bounces. I og med, at de er rimelig nemme late game, fordi der kun er to hold tilbage, og hvis man sørger for, der er, altså hvis man tager dem i 6. og 7. zone, så aktiverer bountiesen ikke, men hvis der er rigtig få tilbage i forhold til, hvor tidlig en zone der er, så kan man faktisk godt risikere, at den aktiveres på en eller anden spiller, i stedet for at den bare lader være, når der kun er få tilbage. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Den der. Time to stun him. Contact happening here. Five remain. Fire sales done. Prices are back to normal. Nemt. The bounty target is down. Hvad er bouncing in there? Allied UAV overhead. Hunt them down. Got a bounty contract here. Contact happening here. Right on your tail. Mission accomplished. All targets eliminated. Fuck, de klamme dem der, man. Så, men ja, jeg skal lige se, jeg tror, jeg var alligevel 61-62 på shotgun, da jeg startede gamet. Og nu brugte jeg den ikke engang så meget igen. Jeg kan lige prøve at se, hvor meget jeg er level med den nu. Det er det mest åndsskilt i verden, jeg hader shotguns. Men så prøv lige at se en gang, fordi man får rimelig... Nu brugte jeg jo mest Brenner og shotgun, det game der. Jeg kan se, chat, er vi enige om, at det game der kom jeg op i level 64 med den shotgun. Det er jeg ret sikker på, at det var det game tidligere. Jeg er allerede max level med den og Bren. Altså, det går så stærkt med det her XP noget her. Så hop ind i... Det jeg anbefaler, man gør med det her, det er... Hop ind i Resurgence med en kammerat. Kør land en gang. Få to våben ground loot, som du gør med at level op. For eksempel en Cooper eller en Bren eller whatever. Fordi for eksempel... shotgun her, den har jeg level op bare ved at samle den op in-game. Så bare løb rundt med den. Og så have et godt main våben, og så bare løb rundt med et eller andet lort second våben, du gerne vil have level op, som måske fungerer. For eksempel double barrel, og så whatever våben, du gerne vil bruge. Det var en PBSH.
løb rundt med dem. Og så klarer de der challenges der med en kammerat. Brug en chopper for den ene til at løbe rundt og finde buystation for den anden til at finde kontrakteren. Og så ligesom bare level op på den måde. Det er ikke, det er ikke sikkert, at det kommer til at virke så mange dage igen det her. Så det er med at skynde sig med at få det prøvet af. Og så ja. Pretty good. Max level på en halv time.